Hej, og velkommen til en ny video. Så er vi i gang igen, og som I kan se, så er der altså øl. Vi starter Nyhavn, vi drikker øl. I kan se det på Masses video, når den kommer ud om et halvt år. Han er rimelig langsom. Og vi har altså en masse gutter med her. God stemning. Og nede i bunden, der kan I se JK. Han er ikke så ked af det, som han virkede til, da vi giver ham billetten. så har vi en ultra. Stærkt arbejde. Niklas fra ESU Ligaen, selvfølgelig Sebsen. Sebsen Storborg og Robin. Og så har vi to Robins venner. Okay. Og så kommer der fandme dansk musik. Hvor er det klasse. Vi får drukket de her bare her, og så skal vi hen mod noget, der hedder Sankt Hans Torv. Og så stikker vi. Vi er daffet mod Sankt Hans Torv nu, og jeg er sgu ked af at sige det, gutter. Vi skifter til sprøjt her igen. Men jeg kan faktisk se, at der er 1 milliard mennesker deroppe. Og jeg tror, der bliver rigtig god stemning nu. Og lignen, at jeg bliver pacestiv, så skal det lige siges, at når vi har vundet i aften, vi rammer andenpladsen, så går turen til Amsterdam. Og der er stensikker på, at Seps og jeg er med. Så det kan være, at der er et link nede i bio, I skal trykke på, for at I har en rigtig god mulighed for, at I også kan komme med. Men ja, nok om det nu. Vi skal bare hen til Sankt Hans Torv, og så er der gang i den. Med to gutter, hvad hedder I? Ja, Mikkel og Mads. Mikkel og Mads. Yes. Det kan man ikke finde på, det. De boller Mikkel og Mads. Nej, Disney. Fuldstændig. De har lige fortalt mig, at de knipper sindssygt mange damer. Men først og fremmest, så skal jeg handle med en quiz. Jeg ved ikke, at I følger med på vores Instagram. Ja, det er godt. Ruslands landstræner, da han var aktiv, hvor spillede han sig op på banen? Der spillede han på midten. Nej, han var målmand. Nej, men han er lige cola. det er faktisk ikke løgn. Det får han faktisk et point for det der. Okay. Ifølge bookmakerne, hvem er så favorit i den her kamp? Er det Danmark, eller er det Rusland? Det er Danmark. Nej, det er Rusland. Nej, ja tak! Okay, så det var fordi, du så sådan ud, da han sagde det. Så jeg ventede. Hvordan ser jeg ud? Du så bare lidt mærkeligt, da han sagde det. Du skal bare blive fuld for helvede. Kom lige med næste. Hvem har historisk set været bedst? Hvem har været bedst? Vi har mødt hinanden 10 gange i alt. Ja, hvis I følger med, så ved I det. Det ved jeg. Det så jeg tydeligt på jeres Instagram. Rusland har vundet 9 gange, og Danmark har vundet 1 gang. Det er fandme korrekt. Det er fandme korrekt. I vinder 2 bajer. Tusind tak for det. Og tak fordi I følger med, gutter. Selvfølgelig, mand. I har kæmpe fed kanal. og det skal også lige siges, han har en kæreste. Han boller ikke sygt mange. Han kunne godt bolle mange damer, men han gør det. Det er rigtig mange gange. Han har bollet så mange gange. Som Robin lige har sagt, vi er i parken. På hjemmebane. Det er så gode pladser. Ja, det slår min sofa. Det så har du ikke mødt min sofa, vil jeg sige. Det er simpelthen god. Jodgaard synes ikke, vi har slået hans sofa, men... Nå, det sagde jeg ikke. Jeg sagde, at jeg havde en god sofa. Det er klasse. Sidder vi rigtig tæt på en mur. Det gjorde vi også sidst. Hvis I kan se den video, har vi ind og se den. Kan se, om bolden er ude herovre? Vi kan se, om bolden er ude. Men... Det bliver sjovt, når Sebs klippe det her ud. Men det er klasse, vi er i parken. Gutter, og fornøjelse at møde så mange af jer. Jeg håber, hvis I nyder de her videoer her, og alle de andre videoer, vi lægger op. Gå ind og tjek fodboldlionerne.dk ud. Vi har masser af merchandise. Hvis I bare køber et eller andet, det vil støtte os gevaldig meget. Derudover et like, eller bare det, I ser videoen, fortæl jeres venner om. Det betyder os usindssygt meget. Så tak for det. Tak fordi I ser med. Og nu er der snart kamp. Gudinder, de 6% der ser med, er hundkønnet. Jeg ved ikke, hvad der sker, men en kæmpe fornøjelse det her. Vi har lige snakket med nogle af jer.
som der har spurgt os om billetter igennem et sted, som jeg aldrig vil anbefale. Men de har fået klassebilletter, og vi rykker nok ned til dem lige om lidt. Vi har snakket med Anders Hagen, som også er fankandidater her i DBU. Og han sagde, fint nok, der kommer nogen, går ned og sætter dig. Så vi får måske bedre plads end det her. Vi håber på det, at vi krydser fingre. Så hvis jeg er en af de næste clips, der sidder vi bare fucking godt, så er det derfor. For lige nu sidder vi altså, vi sidder den her. Også fint nok, igen, det er bedre end sofaen, det er bedre end hjemme i sengen. Men vi kan sidde lidt bedre til så stor en kamp her, og vi har 3-0 gutter, kom nu. Nej, og så den anden er Eriksen igen. Hvor er det klasse. Den anden trøje, de har valgt, er selvfølgelig Christian Eriksens. Hvor er det klasse. Sindssygt storebror. Han er et kæmpe space med jer. Kan man ikke bare skydive her eller noget? Vi synger den, men det er fedt. Danskerne går på banen! Folket går mod! Kom nu derhjem! Jeg håber, I nyder de her videoer her. Det er kun for at vise jer, hvordan stemningen er. Så håber jeg, at mange af jer derude kan komme med til Amsterdam, efter vi har vundet den her kamp her. Kom nu! Nu skal vi bare lige gøre det færdigt. Ja, man!
at fodbold betyder så meget, men det gør det fandme. Vi er 4-3. Vi er absurd. See you all. Husk at følge på Instagram. Vi tager til Holland lige om lidt.